jo en aftale. Alting er klar. Stjålet? Jamen, men hvor befinder de dem? Jeg har papirerne her. Men hvis de ikke kommer af vejen i en fart, og hvis ikke det hele går omgående som aftalt, så har vi skandalen. Frygtelig. Kan de det mindste ikke give mig en beskrivelse af de personer, hvis de er pengene? Så må jeg se, hvad jeg kan gøre. Aha. Ja, så. Aha. En lille mands personlig stribet tøj med bowlerhat og cigar. Det kan kun være Egon Olsen. Der er ingen tvivl overhovedet. Jeg vælger at forsvinde. Ved for meget. Jeg vidste, jeg har forstået. Det ordner jeg. Og hvis jeg må have lov til at tilføje, skal det være mig en udsøgt fornøjelse. Farvel og tak for ordren. Om sider er dagen kommet. Om sider kan jeg få gjort op med Egon Olsen. I 10 år har den lille pave forpestet mit liv. I 10 år har de kun skrevet om den lille nar og hans latterlige bande. Uanset hvad vi andre har foretaget os. Ligegyldigt hvad vi har fundet på, har vi fået at vide, at Olsen-banden gjorde det meget bedre. At vi kun er en bleg efterligning, og vi havde meget at lære endnu. Åh gud i himlen, jeg hader Egon Olsen og alle hans væsen og alle hans gerninger og hans bande af hundehoveder og hængerøver. Men nu er timen kommet. Jeg har fået til opgave at udrydde Egon Olsen. Hvordan det, mester? Jeg har en plan. Det er godt, mester. Lad os så komme i gang.